Den 16. november, der er der kommunalvalg, og her i Vordingborg Kommune, der har jeg valgt at invitere flere forskellige håbefulde kandidater, både nogle, der sidder i byrådet, men også nogle, der gerne vil i byrådet, og høre om, hvem de er og hvad det er, de står for. Og i dag, der har jeg besøg af Pia fra Konservativ. Velkommen til. Tak fordi jeg måtte komme. Pia, lad os starte med at høre, hvem er du? Jamen, jeg er en ny kandidat for Konservativ og kommet ind sådan her over sommeren. Så jeg hedder Pia Vildtoft Amberg og er oprindeligt opvokset i Greve og tilflytter fra København i år 2000 til Kalvæve. Ja. Nu bor jeg i Vordingborg. Ja. Hvorfor er det, at politik er så spændende? Ja. Det er jo vores samfund, der er støbt af det. Danner rammerne, og der vil jeg gerne, har jeg i hvert fald fundet ud af, se om jeg kan være med til at påvirke noget i livet her i Vordingborg. Ja. Hvorfor så konservativ? Jamen, der er jo... Ja, jeg har... jeg har nok fundet, det var det, jeg har hørt mest hjemme. Mm. Hvis man så, når det så er sagt, så synes jeg faktisk, at jeg kan finde noget til fælles de fleste partier. Men det er det der, der er tungest. Ja. Jeg passer bedst på hylden. Ja. Ja. Det er sådan, at hvad jeg har fornemmet, så alle kandidater, jeg har været igennem, vi vil jo alle sammen gerne det samme. Ja. Og vi vil jo gerne sammen have det samme mål. Vi vil gerne have flere penge i kommunen. Vi vil have bedre pleje. Vi vil have bedre skoler. Men det er bare måden, man ligesom kommer derhen på, der kan afvige lidt fra hinanden. Ja. Men lad os gå til det, og så, høre nogle forskellige holdninger og meninger. Vi kan starte med folkeskolen. Ja. I folkeskolen, der har vi ikke så høje gennemsnitskarakterer for de unge mennesker, der går ud. Hvad er din erfaring med folkeskolen, og hvordan kan vi gøre det bedre? Nu har jeg jo selv gået en anden slags folkeskole, synes jeg, end den vi har i dag. Den er meget centraliseret, og er opvokset hjem, hvor min far var skolelærer og skoleinspektør. Og jeg kan se, det som jeg synes, der er i folkeskolen nu, er til dels ledelsen, der ikke er til stede på vores skoler her, men jeg synes også, i vores kommune er der blevet lukket skoler, hvor at det synes jeg har været ærgerligt, når jeg ser konsekvenserne bagefter. Mm. Når det er så sagt, så tror jeg også på, at man har samlet i større skoler måske lige en kende for meget, ja, til at undervisningen kan blive holdt på det niveau, som man i grunden måske havde for øje. Mm. Der er gået noget tabt. Ja. Men er klasserne, er de simpelthen blevet for store? Altså, jeg kan se, at vi begynder jo at nærme os noget, som er mere passende, når man ser på tallene, men det er nok ikke helt med viljen, så er det mere været fordi, at der ikke kommer så mange flere børn til, man kan starte. Der har været nogle årrækker i hvert fald, hvor der har været lidt lavere. Må vi se, jeg tror på fremtiden, ja, der kommer nogle flere, ja, børn. Man har også lavet en del inklusion i, ja, skolerne, hvor man har prøvet at fordele de børn, der har det svært i de almindelige klasser. Hvilket så måske har resulteret i, at dem, der skulle inkluderes, har følt sig ekskluderet. Har man fejlet lige på det punkt der? Altså, jeg tror på, at det har haft nogle konsekvenser, både for de børn, som er gået i klassen, og så de børn, som også skulle inkluderes. Og jeg tror også på, at der har været nogle super fine historier. Mm. Men der er nok lidt flere, hvor at det ikke har været særlig passende, og de faktisk har haft bedre af at være et andet sted. Og eleverne i klassen måske også har haft det bedre uden. Ja. Ja. Så kan man jo en anden ting end folkeskolen. Man kan, ja, også gå på privatskole. Ja. Skal vi have mere af det? Eller skal vi, skal man have mere friskole, altså privatskole i kommunen? Jeg ved ikke, om man skal have mere. Jeg synes i hvert fald, at der skal være nogle valgmuligheder. Der skal være et valg
også endnu mere, hvis der er nogen, der kan byde ind med noget helt andet. Det synes jeg også er super fint. Men jeg er også fortæller for, at vores folkeskole bliver sat op i gear. Jeg har selv børn, der går på en friskole, men det her har været et valg, som jeg også synes var lidt nødvendigt på grund af skolelukning. Så ellers har jeg sikkert, så har jeg ikke gjort det. Nej. Så det kan være lidt, men jeg kan godt lide, om vi har en valgmulighed. Det gælder ikke kun skoler. Det gælder også vuggestuer og plejehjem og sådan noget. Det ser jeg gerne. Jeg kan godt lide det for hele indenfor. I Vordingborg har vi jo ikke nogen private plejehjem. Ja, der er nogen, der er det er tegnebrættet. Ja, der er snak om, at der kan komme et. Vil det være en, altså, er det en god tanke, at man kan betale sig til bedre pleje? Jeg håber selvfølgelig, at det bliver ikke. Men det er jo et alternativ. Ja, noget anderledes pleje. Det kan jo være, at der er dyr eller noget. Altså på samme måde, der burde også være en variation inden for plejehjem. Nu, jeg havde selv et møde med Guldborgsund friplejehjem, eller privat plejehjem, og høre om det. Det var sådan lavet som en helt anden sammensætning af, hvor der var konferencehotel og plejecenter sammen, og det tror jeg, det hele det samspil, det synes jeg var fantastisk at høre om. Men jeg tænker mere på, at det ikke er fordi, du kan købe dig til mere pleje. Det skulle helst gerne være den takst, der fulgte borgeren, om du så gik det ene sted hen eller andet, og det samme så jeg også gerne med friskoler for den sags skyld. Ja. At det var de penge, der var øremærket til det, du nu havde lyst til. Ja, altså pengene følger borgeren, og så må de jo sig selv forvalte. En anden stor ting, der er blevet snakket meget om, det er omkring maden på plejehjemme og hjemme hos folk privat. Er det godt nok, det de laver i storkøkkenet? Nu har jeg ikke selv smagt det. Jeg har både set og hørt om det, sådan, hvordan det tager sig ud, men jeg tror også igen, det kommer an på, hvordan det bliver serveret, og også, at der er nogle mennesker omkring, når de spiser og sådan noget. Jeg har sådan en datter, der arbejder lige nu på plejehjem. Ja. Og jeg tror, det kan gøre en forskel, hvordan du serverer maden og sådan noget. Men når det er så sagt, så tror jeg også på, måske, at mad på stedet kan også gøre noget. At det bliver lavet der netop, at det er friskere og lækre, og det giver noget stemning, at der bliver rørt lidt i koderne. Ja. Men det kræver jo, at der er noget personal. Ja. Og i øjeblikket, der er der massiv mangel på personal, og det er meget, meget svært at tiltrække personal, og det er meget svært at fastholde personal. Har vi ikke, hvad kan man sige, nurset eller været gode nok til at være rimelige over for vores personale i kommunen? Inden for pleje? Jeg tror ikke engang, at det kun er i vores kommune, men jeg tror bestemt, at der skal nogle flere til, og der skal være mere tid til så man ikke går hjem og frustreret og så videre og har løbet og fuldkommen slidt ned, når man går hjem. Man rent faktisk også har tid til at levere noget godt og har godt over det, man har leveret. Ja. Så det er nødvendigvis ikke mere i løn og alt sådan noget, men det er mere tid til borgeren. Det tror jeg i hvert fald vil være et skridt i den rigtige retning. Ja. Og noget i lønningsposen, det kan også altid løfte noget, ikke? Så, ja. Specielt hvis du skal tiltrække til, at der bliver nogle flere uddannede og sådan noget, de ikke kun kommer ind og har det i en kort periode og siger, nu har jeg prøvet det. Ja. Vi skal jo også have nogen, der bliver uddannet. Ja. Det er cirka kun 30% af de unge mennesker, der går ud af folkeskolen i Vordingborg, får ikke nogen videregående, eller får ikke nogen uddannelse. Det er ikke engang videregående, men bare får ikke nogen uddannelse. Hvordan får vi de unge mennesker til at interessere sig for at få en uddannelse? Ja, altså, det starter jo igen i folkeskolen. Eller i din skole, dit grundforløb. Og hvis der er både tid fra lærerens side til også måske at finde ud af at kaste ind i den rigtige retning, og man føler sig klædt på til det, og har nogle succeser, men jeg tror også på, at hvis man får lov til at prøve at komme ud, og prøve nogle af tingene, og måske
har noget flere nogle praktikophold, ja, hvor man kan få lov til at prøve lidt af. Det vil hjælpe lidt til, at man får lysten og tænker, det er måske her, jeg hører hjemme. Mm. Og så er der FGU, som måske også kan assistere nogen. Det kan vi i hvert fald se, der er behov for her i Vordingborg. Ja. Og har en god succes den vej. Så det er også en mulighed at gå ind og satse noget mere der. Når det er så sagt, så er vi jo en meget stor kommune. Mm. Og jeg kan se, at der er også en transport frem og tilbage. Og hvis du bor på Møen og skal ind til Vordingborg for at læse noget og skal møde det offentlige, så er det, kan det altså være rigtig, rigtig bøvlet at komme frem og tilbage. Så jeg tror også, man skal tænke i at gøre det lidt nemmere. Fordi når du er et ung menneske, og du er lidt træt, og du skal også lave lektier, og hvis du så også skal bøvle hele vejen ind, ja, med offentlige transportmidler, ja, og står på en eller anden vej i regnvejr, så kan det godt være, at den bliver lidt flad, den tur. Ja. Så jeg tror, hvis man tænker lidt over en anden form for transport end bare de offentlige, måske nogle shuttle service, der lige kører frem og tilbage til uddannelsesstederne. Det kunne være også en løsning. Ja. Eller måske også lave nogle små afdelinger sådan lige rundt om i kommunen. Ja, altså, ja, den sad jeg faktisk diskuteret med familien derhjemme. Og det var ikke alle, der var helt enige, bare omkring vores middagsbord. Mm. Men det er da klart noget, der skal undersøges. Ja. Fordi at det kunne måske også lidt, men igen, det er sundt at lige få blandet de unge mennesker, så du ikke kun lige ser dem for dit eget hud, tror jeg. Ja, det er sundt, ja, for alle, at blive blandet godt. Nå, nu tænker jeg på, at hvis man nu har ude ved Krigers Flak, for eksempel, ja, der skal man forhåbentlig have nogle lærlinge, der kan være nogle elektrikere, nogle vindmølleingeniører, teknikere osv. Så hvis man lavede uddannelsen der, hvor tingene hvor det er, så kunne folk rejse til fra Vordingborg derud til, hvis de bor der, eller så videre. Ja, ja. Altså, have praktik, altså skolerne i nærheden af de store praktiksteder. Ja, helt sikkert, men igen, så skal transporten tænkes med i, fordi ellers så tror jeg ikke, du får dem ud. Mm. Så det kunne være rigtig smart. Ja. Jeg har et problem med at få erhvervslivet til at lukke op for at tage elever i kommunen. Der er ikke vanvittigt mange forretningsdrivende i hvert fald, der tager imod elever. Hvordan lokker vi dem med på banen? Altså nu tror jeg også, at for at man føler, at man kan løfte opgaven og tage en elev ind, der skal du nogle gange du skal have nogle ressourcer til den opgave for at kunne levere os. Mm. Og der, jeg ved hvor mange så store, både virksomheder og erhvervsdrivende i det hele taget, der er, der kan det i Vordingborg. Men dem, der er i den størrelsesorden, de bør helt klart påtage sig et ansvar. Ja, ja, fordi at vi kommer til at mangle uddannede folk, og det er inden for alle områder. Det er, ja, lige fra tjenere til butikker til sosuer til især og håndværkere. Ja. Så vi ikke skal importere nogen fra Polen, ja, eller endnu længere uden for EU. Ja. Sådan er det. Hvis vi går over i noget klimamiljø, det ved jeg i hvert fald er en rigtig konservativ mærkesag. Vild med vilje. Ja. Kan det blive for vildt? Om det kan blive for vildt? Ja. Ja, det kan nok. Jeg kan jo umiddelbart godt lide det. Jeg synes, det har været så flot, når der var blomster. Mm. Måske det er der, der skal. Vi skal også lære noget, ikke? Så den skal lige tænkes en gang til. Og så måske også lige finde ud af, hvor er det gør sig bedst. Mm. Hvor ser det fedeste ud? Ja. For det er ikke alle steder, jeg synes, det har pyntet. Og så er der nogle steder, der har været fantastisk flot. Men nu er det jo prøvet. Nu kan vi jo lige sætte os ned og se på, hvor var det gjorde sig bedst, og hvor var det ikke var så heldigt. Ja. Men jeg synes, det er en rigtig fin idé. Mm. Det gør jeg. Ja. Så vilde blomster i vejkanten? Ja. Eller? Ja, det vil gerne. I en vis højde? Ja, det var det. Hvor det ikke gør, at man i hverken kan gå eller noget som helst. Det skal være de rigtige steder. Ja. En anden klima- og miljøting, det er sådan noget som vindmøller. Ja. Skal vi have flere vindmøller i kommunen? Og hvorhen? Ja,
Og hvorhenne? Ja, altså, ja, jeg går ind for vindmøller. Jeg arbejder selv på en recycle virksomhed, hvor vi genanvender glasfiber for vindmølleindustrien. Mm. Så det gør jeg. Ja. Det kan noget. Men når det er så sagt, så ser jeg dem gerne til havs, udebart. Og på land, ja, så skal det jo, det skal jo godt nok være langt, men jeg kan ikke lige være her. Nej. For at ikke genere nogen. Vi skal ikke genere nogen. Nej. Nej. Så det skal altså langt ud på vandet. Altså det er ikke nok mere, at man sætter dem herude i Madsen Sund. Nej, det synes jeg ikke. Nej. Vi skal jo ikke genere nogen. Mm. Så mere vindmøller ude ved Kriegers Flak. Ja. Det vil være et fornuftigt sted. Ja, og der er vi jo enige i rigtig mange af altså. Ja, men det er jo det. Altså, vi er enige om slutresultatet. Ja. Det er bare lige måden, man kommer derhen på. Ja. Erhverv. Ja. Vi skal have en masse erhverv hernede. Det er jo dem, der lægger nogle skattekroner i kommunen. Ja. Hvordan får vi lukket erhverv hernede? Altså, det, jeg tror på, at det hele hænger sammen. Jeg tror på, at når vi har det godt, og der er gode skoler, og at naturen har vi jo, den er jo fantastisk her, og vi har nogle gode sportsfaciliteter og fritidsordning osv., og vi har et erhvervsliv, som bliver støttet og hjulpet, så tror jeg på, så kommer altså både tilflytter og virksomheder. Den helt store kampagne er jeg ikke mega tilhænger. Jeg tror, der vil ikke så meget på resultatet af det. Selvfølgelig skal man ud og vise, at vi er her, og hvad vi kan. Det er slet ikke det. Men jeg vil ikke kaste en formue efter at køre med en eller anden tiltrækningskampagne. Det vil jeg ikke umiddelbart. Jeg synes, at Vordingborg Erhvervsforening gør det rigtig, rigtig godt. Ja. Så det synes jeg helt klart. Det skal løftes videre. Men udgangspunktet er os, der bor her. Hvis vi har det rigtig godt, så er vi den gode historie hele vejen igennem. Og vi har venner, og vi har kontakter, og folk kommer og hører om. Det er jo det, man hører tit, at tilflytter og kender nogen, der har, eller har været på besøg her, været på ferie her. Og hvis det hele, det bare, eller ikke det hele, men at tingene fungerer godt her, så tror jeg ikke, det er så svært. Så vil folk godt være her. Ja. Har vi så de fritidsfaciliteter, som der er brug for? De skal lige løftes en tak, vil jeg sige. Nu er der et rigtig fint springcenter på tegnebrættet. Jeg håber snart, at de tager første spadestik. Og det kommer, det er høj niveau. Det bliver rigtig, rigtig godt. Mm. Det ser jeg frem til. Og kvæg det, så kommer der også nogle andre ting, der ligesom følger med, der også er med i den omgang. Og det tror jeg på, det vil løfte rigtig meget for Vordingborg Kommune, at der kommer noget, der er lidt mere, det kunne tiltrække store stævner og alt sådan noget. Også gøre for borgerne her generelt, både for ældre, gymnastik og skoler og uddannelser kan benytte sig af det. Så det ser jeg som værende et stort plus. Ja. Ja, det er den stil, vi skal gøre. Ja. Det er helt op. Hernede, en af de ting, jeg selv lagde mærke til, da jeg flyttede hernede, det er, at folk er meget engageret i frivilligt arbejde. Ja. At man er meget, meget glad for at være frivillig, når der er fransk forår, stegetirsdagsmarked, festuge, Waze Festival og alle de der ting. Er det noget, der er sådan helt særligt for Sydsjælland? Eller vordingborgenser, kan man... Altså, jeg mener, om det er helt særligt vordingborgenser? Men folk i kommunen her, ikke kun i dem i Vordingborg selvfølgelig, men i hele Sydsjælland. Jeg ved ikke, om det er særligt, men det er jo noget meget dansk i det hele taget. Foreningsarbejdet og så videre, og jeg er selv stor fan. Og har som en del af min egen børns dannelse, ligesom sagt, I skal ud og give tilbage de foreninger, hvor I selv har været. Mm. Og det synes jeg er fantastisk. Når det er så sagt, så er det jo klart, hvis det er den måde, det foregår på, at når du selv har gået på et gymnastikhold eller fodboldhold, og du skal ud og give tilbage, jamen, så vil det jo køre. Og når du er med i teaterforeningen og gør et stykke arbejde og få ros for dem, jamen så ikke. Ja. Så det er også om at føle, at man er med til at løfte en opgave. Mm. Og blive set. Vi har jo en del, ikke? Der er jo også Vordingborg Festuge med helt et crew og Stars crewet og de har respekt der. Altså. Nu er der jo så også det her Cantabile Egnsteater. Ja, var det en god idé, at de fik den der pavillon?
Ja, altså, ellers så kunne det godt have været et hotel, måske. Mm. Men der er mange, der ligesom har noget hjertebanken, har jeg i hvert fald forstået for. Netop nede for Skovpavillonen dernede i det, at den blev brugt til ældrefestival og til bingo og alle mulige andre ting, som de ældre nu ikke kan. Skal man lave sådan et nyt, borgerhus, kulturhus? Det lyder da mega godt. Mm-hmm. Hvis man ikke kan få noget deles. Ja. Et andet sted, hvor der er et kulturhus, som fungerer ret godt, det er i Kalvehave. Ja. Den gule stad. Ja. Men den er jo ligesom ejet af Lindholm. Ja. Som er til salg. Ja, og der ser jeg jo gerne, at den gule stad, den får vi fra politisk side taget et initiativ til at assistere med, at den kan blive taget ud af Lindholmparken. Mm-hmm. Og kan blive enten privat ejet af foreningen eller kommunens eje, og så stillet til rådighed til den gule statsforening. Ja. Hvad med kommunen købte hele Lindholm? Så havde man heller ikke det problem med, at der var nogen, der lige pludselig fandt på, at det var en god idé igen med med udviste flygtning. Det er også en god en. Men det skal man heller ikke begråde. Nej, altså, så store tanker tør jeg ikke tænke. Tænker på, at vi starter. Men god idé der. Mm. Lave en naturpark eller sådan noget derude. Det kunne også være godt. Ja. At man kunne lave en ferieby. Ja. Ja, altså, er der ikke nok af dem på tegnbrættet lige nu? Ja. Det har jo været så længe. Det er jo det. Ja. Hvordan har du det egentlig med ideen om sådan et feriecenter på Hjelm? Ja. Altså, jeg er oprindelig hotellet dernede og er vild med turister. Og jeg er vild med at være turist selv, så når det er så sagt, så ved jeg også, at det kan noget begge veje. Og jeg synes, at Møn, de gør det super godt og har brandet sig fantastisk. Og det er klart, når det er så sagt, så synes jeg også, at man skal lytte til folk. Og som jeg kan se det, så er vi ikke nået til vej til ende nu med det projekt. Så umiddelbart, så synes jeg faktisk, det lyder meget positivt, det jeg har set og læst. Omkring projektet, både bygningerne og 200 enheder. Ja, ja. De gjorde det, at de oprindeligt ville have 500 enheder. Ikke? Ja, så synes jeg, det er mere. Men så blev der sagt 200 enheder, men man glemte bare at sige, hvor store. Ja. Så derfor så har de jo så bygget dem lige så store, som hvis det var 500 enheder. Okay. Ja, okay. På papiret. Der var ikke noget, der blev besluttet endnu. Men der var nogen, der lige var hurtige nok der. Ja, altså igen, så vil jeg sige, at vi er jo ikke nået til vejs ende, men jeg er rimelig positiv over for også den måde, det skal bygges på, og i det hele taget, så tror jeg ikke, at de turister, der vil komme der, er dem, der ellers vil bo på bed and breakfast, eller leje nogle sommerhus og sådan noget, sådan for sig selv. Jeg tror på, at det kan helt sikkert også noget, men igen, jeg skal lige se det hele. Som sagt, jeg kommer lidt ind fra sidelinjen. Det er jo et gammelt projekt, der er kørt, og så er den op og vendt hele tiden. Det er jo, kørt, det er jo helt tilbage fra før kommunesamlingen. Ja, det er rigtigt. Og det er jo immer væk ved at være nogle år siden. Ja. Det var dengang, vi stadig ikke boede i kommunen. så det er jo et gammelt projekt, der ligesom er ført med. Hvad med sådan noget som det nye rådhus? Ja. Nu er det jo besluttet. Ja. Men var det en god idé? Altså, der er jo, jeg har kigget på tallene. Mm. Og ja, jeg kan også se, hvordan at der i diverse læserbrev er også blevet brugt tal i sådan måske lidt mere hjemmestrikkede udgaver, eller man skal sige. Så man kan jo faktisk finde virkelig fordele og ulemper hele tiden. Mm. Og så kan du lige hive noget andet frem i et regnestykke omkring energiforbrug på sigt og så videre og så videre. Så altså, der må jeg sige, der er nok lidt splittet, fordi jeg ikke helt kan gennemskue. Så det eneste, der kan veje lidt for mig, det kan være beliggenheden. Der kan jeg bedre lide det gamle rådhus, det eksisterende rådhus, beliggenhed og arkitekturen. Ja. Selve regnestykket, der har jeg svært ved måske at lige sætte fingeren på det. For der er også fordele og ulemper ved nybyggeri.
det er nogle andre slags materialer end fra 60'erne af, slut 60'erne. Og hvis man så reparerer på det, men igen, ja. Ja, den er 50-50. Ja, det er den altså. Det eneste, der falder ud, det er sådan set beliggenheden, sådan umiddelbart, ja. og selve arkitekturen. Mm. Der er nok mere til den gamle udgave. Ja. Skal vi have noget mere, skal vi have noget mere hotel i Vordingborg? Ja, det vil jeg jo rigtig gerne. Ja. Jeg synes ikke rigtigt, at vi har et sådan rigtigt hotel. Jeg så også gerne, at vi måske skal lede helt op til at byde ind med et konferencehotel hernede. Mm-hmm. Netop fordi vi har fantastisk kystlinje, som folk kunne nyde af, når de kom ned og holdt store konferencer med deres virksomhed. Så kunne det godt være, at man også sagde, her kan vi da også godt bo. Ja. Og vi fik i hvert fald nogle folk hernede af, som måske senere kom som turister med familien, eller fandt ud af, at det var fantastisk at bo. Jeg syntes i hvert fald, at vi har mindst lige så meget at byde ind med, og i hvert fald nok også mere natur, end Nordsjælland, hvor de har mange af de store virksomheders konferenceafdelinger og hoteller osv. Mm. Hvor kunne man lægge sådan et? Jamen, altså, det skulle selvfølgelig være rimelig nemt at komme til. Men det er jo rimelig nemt at komme både i nærheden af Kalvehave og Stensved og nu her Vordingborg, og du kan køre over Farø, Bogø. Altså, der er mange muligheder, hvor du hurtigt kan komme fra motorvejen. Mm. Vil jeg sige, Borse? Ja. Altså, det er nemt nok. Ja. Ja. Der er masser af muligheder for sådan et område. Ja. Er der noget, du vil tilføje? Så skulle der lige være omkring Alkade, ja. Og byliv. Ja, ja. Ja. Hvordan ser du Alkade? Den er jo hyggelig, og gode butikker. Den er jo sådan lidt stilmæssigt splittet, ja. Og lidt tom i den ene ende. Jeg synes, det er rigtig fint, at der er, at butikkerne er sådan begyndt at samle, så det giver sådan mere mening, at man går på gaden, og vi går forbi noget tomt osv. Og håber da også på, at nogle af de tomme butikker, nu her oven på corona osv., måske kunne få nogen, der flyttede ind og havde nogle fantastiske forretninger der. Og så synes jeg, det er så fint at binde det sammen op omkring Slotstorvet. Ja. Det kan også noget. Så en af de ting, jeg har lagt mærke til, som jeg har set i andre byer, det er, at man har hvad kan man sige, en form for caféliv omkring på tårne. Mm. Man har nogle flytbare fadølseanlæg, man har noget, en lille scene, man har eventuelt noget springvand eller sådan. Det er der slet ikke op på den røde plads. Nej, det er rigtigt. Der er kasserne der står med lidt blomster, ikke helt nok. Ja. Lidt mere sådan torvstemning og lidt caféstemning, man kan sidde på. Nu er jeg selv lige hjemvendt fra Rom, så ja. der er jo masser af det. Men det tror jeg godt, altså jeg tænker det hele taget, både hotel- og restaurationsbranchen, men også det lidt mere nattelivsscene, den mangler lidt, også til de yngre mennesker. Nu har vi Irish Pop, der ligger derop. Og der kan du ikke komme ind, når du er helt ung. Du ved, altså nu kan jeg selv huske det som ung, men vi er jo gerne i byen. Mm. Og jeg synes bare, det er super ærgerligt, når vi har Møen, Præstø og Kalvehaver og hele den vej ud, Langebæk, af unge mennesker. Ja. Og de skal helt til Næstved for at komme på diskotek, hvis du ikke lige har fyldt 21. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Ja, du kan slet ikke, og du kan slet ikke komme på diskotek, hvis du er under 18, jo. Der er jo ikke noget, altså sådan rigtigt, altså, der er, har været lidt i Ørslev med noget sodavandsdiskotek. Ja, men det er stadig fodboldklubben længere. Men det er jo ikke, altså der er jo ikke rigtig noget for de unge. Altså lidt mere klubagtigt, tænker jeg. Altså sådan dansk klub. Ja. Aften med. Det måske ikke være noget kæmpe stort, men det var de kunne mødes i stedet for. Jeg synes, der er lidt for meget tam-tam ved Kviklesøen. Ja. Og det er jo fordi, de ikke har noget sted at gå hen. Hvad skal man så lave i stedet for? Det er ungdomshus. Ja, det vil jeg være fan af. Ja. Det er ungdomsskole og ungdomshus, det kan noget, det kan løfte noget i hvert fald. Men når det er så sagt, så tænker jeg også, at det er en vej at gå, for der er både noget undervisning, noget socialt, og der er også noget om gode fester, for den sags skyld. Og det undrer mig også, at den ikke er blevet løftet helt med vores ungdomsskole. Måske der skal noget nyt
Ja, der skal tænkes noget nyt, og ikke bare de der ekstra danske og engelsk, men også nogle måske andre kreative fag. Det tror jeg. Og i det... Og et lækkert ryg, ikke? Ja, altså, det skal ligesom... Ja, fordi det eneste, jeg hører, det er, at der sker ikke en skid. Nå, det altså, er der er ikke undskyld mit franske. Ja. Men det er kedeligt. Ja. Ikke? Der har været nogle fester, tror jeg nok. Der har været 2 fester, jeg i hvert fald har nogle større børn, der har været til. Og det har været fint nok, og det er så bare ærgerligt, at man ikke ligesom har formået at løfte den videre og holde fast. Jeg kan da huske dengang, at jeg gik i ungdomsskole. Mange, mange år siden. Hvor det var jo en ungdomsklub, hvor skolen var omkring. Og det var der hver aften. Altså fra mandag til torsdag, der var der hyggeaften, hvor man lukkede der klokken 9 om aftenen, fordi man skulle jo i skole dagen efter. Og fredag, der var den første fredag hver måned, der var diskotek. Ja. Og et af fagene var for eksempel DJ. Ja, ja. Og det andet fag var at stå og styre sådan en café, kiosk, bar. Med slik og sodavand og popcorn og sandwich og sådan noget, ikke? Altså, lave sådan en lille, hvad kan man sige, sådan en lille faglig område på det, altså, på den måde med ungdomscafé om aftenen. Dog voksenstyret også. Ja, ja. Fordi det går vel ikke at bare give børnene los. Nøglerne her, værsgo. Ej, det var ikke. Jamen, der har man jo prøvet jo. Med Birdhouse, og altså, det blev ældre? Bare, ja, jo, ja, men det var jo stadigvæk, det gik stadig under betegnelse sådan en halv ungdomshus. Ja. Og så har man prøvet ned ved stationen også med noget ungdomscafé, og der er jo ikke rigtig sket noget. Altså, er det fordi de unge ikke rigtig, de er ikke unge ligesom vi var unge? Ja, jo, det tror jeg, de er. Jeg tror, det er unge, som jeg har unge. Ja. Og jeg ved også, at jeg har haft en datter, der læste på gymnasiet og tog op og besøgte den café, der var, og synes det var super hyggeligt. Jeg tror også bare, der skal være sådan lidt mere vedholdenhed, selvom det ikke lige bliver en succes fra start af, og bare den stikker af. Man må godt lige give en chance, fordi hvis det er noget nyt, så skal folk jo også lige vende sig til det. Og det tror jeg også. Det samme gælder godt, at der lige kommer nogen først. Du siger, at allerede efter en måned kommer der ikke så mange. Men igen, det skal lige op og stå. Ja. Og det tror jeg. Og køres. Ja, det tror jeg. Ja. Så bliver der jo bygget også op i stationen en masse nye lejligheder. Ja. Både til studerende og til nogle rimelige penge. Mm-hmm. Er det vigtigt at få gang i bosætningen på den måde i kommunen? Altså umiddelbart, så sad jeg og kiggede på, hvor mange byggegrunde har vi i grunden sådan lige til salg, som ligger rundt omkring, som ikke bare er på tegnebrættet. Så det er jo ikke vanvittigt mange, der er her. Det må jeg lige om. Og de bedste er jo taget. Ja. Så, og det er sådan en byggegrund, men jeg tror, vi skal jo nok også tænke lidt mere forskellige typer bolig. Mm. Så om der er nok brug for nogle ungdomsboliger, kunne jeg forestille mig. Ja. Det er ikke lige noget, jeg sådan umiddelbart har fulgt op på, om der er brug for ungdomsboliger. Men i det hele taget, så tror jeg der på, at forskellige slags, der skal vi tænke. Og det skal ikke bare være udstykninger på selvsgrunden, det skal ikke bare være nogle andelsboliger. Vi skal sådan lige have lidt mere af det hele på paletten der, så vi får... Der var også en helt anden form for boligtype, men jeg slet ikke har snakket med nogen om her i den her omgang. Det er sådan noget som økolandsbyer. Ja. For nogle københavnere ned, der er vilde med den der øko-landsby-tanke. Ja, meget fint. hvor kunne man bygge sådan en hen? Hvor kunne man bygge sådan en hen? Ej, det var meget krævende spørgsmål. Ja, det er det. Jamen, det er jo så fint over det hele. Jamen altså, der skal jo i hvert fald nok være noget land, der kan
der kan du til øko-landsby i første omgang, så der skal vel lidt jordprøver til og sådan noget, tænker jeg. Der er mange steder, jeg kan ikke rigtig udkampen. Ude, altså derude ved køen eller noget af det ting. Jeg tænker Kalvehave umiddelbart. Ja. Ja. Kunne jeg godt forestille mig. Ja. Ja, der har jo været en del fraflytninger, der er jo en del områder til sig. Det var en god idé. Og der er så smukt. Ja. Ja. Så det kan jeg godt forestille mig. Det er nok det er umiddelbart at sige. Ja. Der er også teater, der er også hvad hedder det, noget der er ved at være populært. Det er sådan noget Ollekold. Ja. Er det også en mulighed for nu har de jo på Rosenholmerne lige over på den anden side lavet sådan et Ollekold som en idé. Ja, altså i hvert fald når jeg taler. Nu har jeg lige været på tur med mine veninder der. Vi skal da alle sammen på Jollikolde sammen. Det skal vi da. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der vil. Også fordi, at vi lever længere, og vi går på arbejde lidt længere, men det bliver lidt ensomt, måske når børnene er flyttet hjemmefra, så det tror jeg har rigtig gode muligheder. Ja, og så er vi jo fra en generation, hvor man er vokset op med vores forældre, der var jo resterne af 60'ernes kollektiv, ikke? Jo. Rigtigt. Så det ligger ikke lige så fjernt som de jo for de unge i dag. Ja. Sådan er det. Ved du hvad, tiden den går, når man er i godt selskab? Jamen, det var det fantastisk. Ja, ikke? Jo. Her til sidst, hvorfor er det lige, at folk de skal stemme på dig personligt? Ja, men altså, det skal de vel, hvis de har lyst til noget nyt og noget der bringer en lille smule mere lidt af det hele. Jeg vil gerne lidt mere. Jeg har en vision om lidt mere for Vordingborg. Og det er ikke bare på et fantastisk springcenter. Det er hele vejen rundt. Det er også gerne hotel. Og det er, at vi får noget mere ansvar. Og måske løfter lidt mere omkring vores lokalforum. Blandt andet som i Kalvehavet. Og bakker op omkring, at de kan bevare deres foreningshus der. Og det ser jeg gerne hele vejen rundt. Der er jo mange, der har noget, de arbejder stærkt for, hvor jeg tænker, der kan vi godt som kommune. Vi er så stor en kommune. Vi bliver nødt til at acceptere og respektere, at dem, der bor i det område, har nogle knaldgode idéer og bakker op omkring det. Så får man glade borgere. Ja. Ja. Pia, tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte. Det er fantastisk.